Hej, mit navn det er Gregers Novak. Jeg er økonom med speciale i logistik, og mit speciale det er blandt andet at optimere ruter og lave økonomiske modeller til beslutningstagning og analyser. Jeg vil præsentere jer for jobnow.dk, som er en liste over jobdatabaser, hvor man kan søge job. Og i forbindelse med, at jeg har blevet opsagt min stilling per den 30. september, har jeg lavet en ny funktion på siden. Og for at få adgang til den, så skal man lave en ny bruger. Man gør herover test bruger, så laver jeg en test på mine sider, og så skal jeg besvare det her spørgsmål, og så laver vi en ny bruger. Fået der, og så har vi vores aktiveringslink, og nu kan vi logge ind, og vi laver lige en nyt kodeord, det er ikke så vigtigt. Og så har vi adgang til min jobhistorik og min jobsøgning. Vi trykker på en af dem, så har vi en liste over jobopslag, og vi har jo ikke nogen emner endnu, men vi laver en jobsøgning, og så kan vi sige, at det er økonom special logistik og link til jobannoncen. Det kunne for eksempel være webdrive.dk, og vi siger, at vi vil gerne, at der er ansøgningsfrist den 9. juli, og ingen noter i øjeblikket. Vi behøver ikke at skrive noget her, men demonstrerer, at man lige kan skrive noget her, så kan man gemme den. Så kan man så se under min jobsøgning, at jeg har det her emne, og så kan jeg have en liste over alle mine jobsøgninger her, og så glemmer jeg ikke at søge et bestemt job, og jeg har mit link. Og hvis jeg nu finder ud af, at jeg skal ændre på noget, så kan jeg ændre datoen til den 17. Hvis jeg nu har aftalt, at jeg søger uopfordret, så vil jeg gerne vende tilbage den 17. Og når jobbet det er søgt eller afvist, hvis jeg nu ikke vil søge det alligevel, fordi jeg har fundet noget andet, så kan jeg trykke her, eller når jeg har sendt min ansøgning, så kan jeg trykke her, og så kan jeg trykke på gem. Og når det er sket, så kan jeg gå over på min jobsøgning igen og se, at der ikke er nogen i den her liste længere. Men under min jobhistorik, der er det der stadigvæk, så kan man også se i jobstatus, at jobbet er søgt eller afvist. Det var lige en kort intro til, hvad man kan på jobnow.dk.